Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Goddag og velkommen til Smil TV og en ny udgave af Øvens Hjørne. Jeg har i dag fået besøg af Martin Blom, og velkommen. Tak skal du have. Og Martin, du er sanger og musiker. Hvordan blev du det? Det er jo mange år siden. At det, jeg tror, jeg den første guitar, jeg fik, det var, da jeg var 10-11 år. Og der var det jo der, det startede, ikke? Og det var noget med at høre på Dylan og Beatles og Stones og lære nogle sange og lære at spille akkorderne. Så er den gang. Eller fra dengang og så til nu, ja, der er jo gået, man kan sige, mange årtier. Kan du leve af at være musiker? Altså, jeg har jo sådan en hvad skal man sige, en blanding af, at jeg spiller meget med forskellige sammenhæng, og også nu her med mit eget projekt. Og så lever jeg også af at være journalist ved siden af. Okay. Hvor? Det er meget inden for musikbranchens organisationer, jeg arbejder for. Så det handler om musik, det hele. Okay. Nu er du så aktuel med en ny CD, der hedder Sangen fra Øgekirken. Hvordan fandt du frem til at lave den? Og det er jo den første på dansk, efter hvad jeg har forstået. Ja, altså jeg lavede jo en soloplade for 2 år siden med min egen engelske tekstede sange. Og havde jo en række danske sange i gang allerede på det tidspunkt. Og så fandt jeg ud af, at de skulle have et eller andet tema. Og det tema, det fandt jeg pludselig, det faldt på plads, kan man sige, da jeg spillede en koncert oppe i noget, der hedder Buderup Ødekirke, som ligger oppe ved Rebild. Og det er en ødekirke, det er en nedlagt kirke, det vil sige, den fungerer ikke som kirke, det har den ikke gjort i mange, mange år. Men, og den er fuldstændig ribbet for, hvad skal vi sige, kirkeindhold, ikke? Så der er et råt rum, og så holder de nogle kulturarrangementer deroppe en gang imellem om sommeren. Og jeg synes, rummet var så fantastisk, både akustisk og selve stemningen oppe i rummet, som passede rigtig godt til de danske sange, som jeg har lavet. Og så tog vi det op og indspillede en hel dag og lavede numrene der. Har du prøvet at optræde for handicap? Ja, det har jeg faktisk flere gange. Jamen, det går helt tilbage til, jeg tror, at det der blandt andet op på Livø en gang, da der var noget, der hed Aarhus Amt for mange, mange år siden. De stod for en sommerlejr deroppe, kan jeg huske. Der spillede jeg op, og så har jeg spillet nogle gange på det, der hedder Sødis Bakke oppe i mig. Ja. Og sådan, ja, lidt forskelligt, ikke? Spiller du også måske? Nej, det har jeg til gode. Ja. Hvad er så den største forskel på at spille for handicappede og ikke handicappede? Jeg ved ikke om... Altså, jeg synes jo bare, at der er sådan, når jeg har spillet med de her koncerter, som du siger, for handicappet, så har der bare været en umiddelbarhed, som måske ikke kommer helt så hurtigt hos andre. Altså, der er bare sådan en glæde og en direkte respons, som jeg synes er virkelig skøn. Du har den opmærksomhed til, at jeg har lukket dig med til, at jeg har taget sort tøj på i dag, men det er faktisk fordi, jeg ved, at du også på et tidspunkt har hyldet en mand, der også var i sort tøj. Det var lidt kat. Hvordan fandt du på at hylde ham? Ja, det er jo ikke ene om, vil jeg skynde mig at sige. Men du har ret. Jeg er med i, som guitarist i et band, som hedder Cash i Kirken, ja. Hvor det er forsangeren Carsten Holm, som synger og sangene, og jeg er guitarist, og så er vi altså en kvartet, bas og så violin. Og ja, vi tager rundt og spiller fortrinsvis kirkekoncerter, hvor vi fortæller om Johnny Cash og synger og spiller et uddrag, altså, eller nogle af hans sange, og nogle af de sange, han selv har fortolket gennem tiden. Så det er rigtigt, det er The Man in Black. Ja. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen altså, jeg bruger jo meget tid på at spille, det kan jeg lige så godt indrømme, og skrive nye sange. Det fylder meget, og ja, du ved, en god lang cykeltur kan jeg også godt lide. Til fodbold måske? Og også fodbold, ja. Men musikken, den fylder rigtig meget, fordi jeg er med i flere forskellige sammenhænge. Altså, nu har vi blandt andet også gang i vores gamle bluesband. Ja, nemlig ikke. Og vi har 30 års jubilæum næste år, ja, med Trouble Cats. Mm-hmm. Så der kommer til at ske rigtig meget med masser af koncerter, og vi udgiver en ny plade og sådan noget. Så det bruger jeg lige temmelig meget tid på, vil jeg sige. Ikke?
Og så her det sidste. Hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Uha, den var svær. Jamen altså, man kan sige, det største ønske, det er jo, altså, det er jo, at det går godt for min familie, ikke? Mine børn og mine børnebørn, som jeg har mange af efterhånden. Så det vil nok være størst mulig glæde og lykke for dem. Og med det der vil jeg bare sige tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at komme. Selv tak, det var en fornøjelse. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.